altså også yderligere pres på Emily. Hun må ikke trække op den der. Op på 9. hul. Det er ren Houdini, det der. Men det er lidt med Emily, altså det er som om de lige kommer sådan lidt på parvis, de der bogeys. Ja. I går startede hun bogey, sluttede bogey, i dag slutter hun altså foran i bogey.